Mit navn er Simon Buxehausen. Jeg producerer film. Og det gør jeg dagligt. Det er et job, jeg brænder for. Vi prøver i vores film at gøre folk glade og gøre vores film mindeværdige for folk. Som man siger, film er minder. Vi vil gøre folk glade og kunne gøre sådan, at folk kan huske vores film. Men det gør så, at man skal have det rigtige udstyr. Man skal have det rigtige crew, hvis man kan sige det sådan. Man skal have de rigtige ansatte på den måde, at de ved, hvad de gør. Når kunderne er glade, så er vi glade. Men ikke også det, man skal have et godt crew. Skuespillerne, det er også en del af crewet på en måde. Men skuespillerne, de skal også være glade og glade for at komme der. Og så skal man bare finde de helt rigtige skuespillere. Dem, som virkelig gør noget ud af det, og er ikke bange for at udtrykke sig på nogen måde.